Palle spiller teater. Vi skal lave teater på skolen, siger Palle. Kommer du og ser det? Ja, det gør jeg da, siger far. Hvad er det, I skal spille? Adam og Eva, siger Palle. Jeg skal være Adam. Det bliver sjovt, siger far. Men Adam har jo ikke noget tøj på. Skal du heller ikke have tøj på? Jo, siger Palle. Jeg skal have den her på. Så ser det ud, som om jeg ikke har tøj på. Men det har jeg. Adam skal spise et æble, siger far. Det må du ikke. Du kan ikke tåle æbler. Du bliver rød over det hele, og du får feber. Det ved jeg godt, siger Palle. Jeg spiser en pære i stedet for. Palle og hans far går ind i salen. Den er næsten helt fuld. Sæt dig bare, siger Palle. Jeg skal klæde om. Vi går snart i gang. Palles far sætter sig. Han hilser på dem, han kender. Så bliver lyset dæmpet. Der står et træ midt på scenen. Nu kommer der børn ind. De er klædt ud som dyr. Der er en fugl. Der er en slange. Der er en giraf. Og mange andre dyr. De går rundt på scenen. Nogle støder ind i hinanden. Så kommer Eva ind. Lidt efter kommer Palle. Eva tager et æble. Tag en bid, Adam, siger hun. Det smager godt. Nej, siger Palle. Jeg vil hellere have en pære. Shh, siger pigen. Det skal du ikke sige. Du skal bare sige nej. Nu siger jeg det igen. Tag en bid, Adam. Det smager godt. Nej, siger Palle. Hvor er pæren? Det ved jeg ikke, siger pigen. Du skal altså tage en bid. Vi har øvet det mange gange. Hun rækker æblet til Palle. Palle kigger efter pæren, men den er der ikke. Palle vil tage en bid af æblet. Så rejser Palles far sig. Stop, Palle! Gør det ikke! Du ved, hvad der sker. Shh, siger en mand. Han skal tage en bid. Sådan er historien. Du skal ikke, siger Palles far. Jo, han skal, siger en dame. Det er han nødt til. Vi sidder og venter på det alle sammen. Palles far løber op på scenen. Han må ikke spise det æble, siger han. Det har jeg forbudt ham. Han må spise alle andre frugter, men ikke æbler. Gå nu væk, siger en dame. Det skal være et æble. Palles far ser ned i salen. Folk er godt sure. Skal han spise æblet? Synes I det alle sammen? Ja, råber nogen. Adam skal spise æblet. Palles far ser ned bag i salen. Synes I det også? Nej, siger en mand. Det synes jeg ikke. Vi stemmer om det, siger Palles far. Hvem stemmer for, at Adam spiser æblet? Han skal spise æblet, råber de. Kom, Palle, siger han. Vi går ud et øjeblik. Lad mig få din dragt, så spiller jeg Adam. Palle tager sin dragt af. Far tager den på. Den er lille, men han får klemt sig ned i den. Så går Palles far ind på scenen. Eva rækker ham æblet. Tag en bid, Adam. Det smager godt. Palles far tager en bid. Hvad skal jeg nu, siger han. Eva rækker ham et blad. Hold det foran dig, siger hun. Nu er det slut. Palles far går ud til Palle. Palle får tøjet på. Så går han ind på scenen. Palle og Eva bukker. Folk klapper af dem. Bravo, Palle, råber far. Du er bare god.